Hvis man skal støtte et projekt, skal man jo vide, om det fungerer i praksis. Jobbanken i Herning for psykisk sårbare fungerer i praksis. Det er derfor, jeg så kraftigt støtter Jobbanken. Der er ikke så mange, der har vist, hvordan man gør det. Hvordan man får psykisk sårbare fra et passivt liv og over til et stykke arbejde. Et hvert menneske kan noget. Det gælder bare om at finde ud af, hvad det er. Det hjælper Jobbanken med. Derfor støtter jeg så stærkt jeg kan, at hele Jobbankens grundidé bliver til en Danmarksmodel, bliver til en del af den danske model. At Jobbanken udbredes til hele Danmark, det tror jeg, vi har gode muligheder for, og det har jeg sagt til Birgit, den daglige leder af Jobbanken, det støtter jeg 100%. At hjælpe psykisk sårbare til at få et stykke arbejde og finde sig selv, det er jo det handler om. Og det er sjælen i Jobbanken. Det har Danmark brug for.